på CFU kan du låne billedromanen Sidste chance af Kenneth Bøgh Andersen. Tag ikke fejl af titlen og stavemåden på denne billedroman. I 5 dage skal de have staveprøve. Morten er ikke god til at stave, og man kan dø af at stave forkert. Hvordan skal han klare det? Fremtiden. Nogle gange drømmer Morten om den. Det er en god drøm. Drømmen om fremtiden. Sidste chance er en gyserhistorie i børnehøjde. Vi møder lærer Johansen, som altid glæder sig til at lave staveprøver. Det er ikke nemt at være elev i hans klasse, for der er kun én måde at stave rigtigt på, og det er den måde, som lærer Johansen selv synes. Billedet her viser, hvordan det er at være elev i 5. B. Oplevelsen af denne staveprøve, som er omdrejningspunktet for hele billedromanen, kan være med til at åbne for en god debat i klassen om ordets betydning, både i en konkret, men også i en overført forstand. Billedromanen tager udgangspunkt i både gys og humor, sprog og drømme, og den særdeles velegnet til eleverne på mellemtrinnet. Rigtig god fornøjelse.